Hej, og glædelig jul fra Nordic Anglers. I den her video vil jeg bare lige komme med et par fif og et par gode idéer på til at vise jer nogle af de ting, som jeg selv ville ønske mig i julegave, hvis ikke det var sådan, at jeg allerede måske var kommet til at købe noget af det. Sådan er det jo, når man har en grej butik. Så det her er sådan lidt en slags kort julegaveguide til nogle af de ting, jeg synes har været sådan virkelig, virkelig vildt og spændende i år, og som jeg er sikker på vil bringe stor glæde ud under juletræet derude. Det første, jeg vil vise, er et nyt produkt, der kom i år, som er helt eventyrligt fedt, og som jeg sådan set egentlig synes, at alle fluefiskere burde have. Det er en Scientific Anglers Regulator Spool, og i virkeligheden er det sådan, hvad skal man sige, sådan en plastikdims her. Det, som gør den her så fuldstændig genialt, er, at man kan skille den fra hinanden, og så kan man nemt få styr på sine flueliner. Jeg har for eksempel lige sådan et skydehoved her, og det jeg sådan set bare gør, der er sådan nogle huller i, og så sidder de her, som kan tages ud og sættes i forskelligt. Så tager jeg simpelthen bare mit skydehoved, og sætter den ene ind i der. Sådan. Så kører jeg lige en enkelt gang rundt om til at starte med, og så kører jeg sådan set ellers bare afsted. Og så kan jeg få spolet alle mine forskellige liner fuldstændig perfekt op her. Og det geniale ved den her er så, at den er nem at skille ad. Så det jeg kan gøre nu er sådan set holde fast i den her. Skille den ad lige så let og elegant her. Så skal vi lige vente rigtigt. Sådan der. Og så har jeg mit skydehoved fuldstændig perfekt. Så tror jeg faktisk, det hedder kvejlet op. Gør det ikke det? Når det er sådan noget snor og sådan noget. Det gør det i hvert fald, hvis man er sejler. Og så er den perfekt, så kan jeg putte den ned i min lomme eller på en af mine plastspoler. Så den her Scientific Anglers Regulator Spool er en til en nok den ting i år, jeg har været mest entusiastisk omkring. Det er nok i hvert fald den ting, jeg har brugt mest selv. Så hvis ikke du har sådan en her, så kan jeg kun anbefale dig at købe en, fordi det her produkt er fuldstændig sublimt, og den holder selvfølgelig herfra ind i evigheden, fordi det er bare sådan noget plastikdimser. Så Regulator Spool fra Scientific Anglers, fuldstændig sublimt og genialt. De er på lager, selvfølgelig. Den næste ting var også en af topsellerne fra i år. Det er den her elegante og smukt udførte Smagen Dubbing Twister, som jeg har lavet en del video om, og som viser, hvordan der var ledes. Men den er altså fuldstændig fænomenal, og så kan den samtidig kan man åbne den sådan her, så man meget nemt kan åbne sin dubbinglykke, når man er i gang med at arbejde. Den er perfekt afbalanceret, og den danser simpelthen bare så smukt, når man spinder den. Så genialt, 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 og suveræn en af vores... Ja, nyheder, som solgte allerbedst. SM-hagen, eller Smagen, Dubbing Twister. Derudover så vil jeg selvfølgelig slå et slag for, at man kan opgradere sit fluestik. Vi har bunker af forskellige Rensetti i shoppen, og vi har en kæmpe stor Rensetti-ordre på vej ind, som lander i morgen eller i overmorgen eller noget af den stil. Så er noget af det, du lige præcis godt kunne tænke dig, måske udsalg i skrivende stund, så frygt ikke, at det kommer på lager i løbet af de næste par dage. Rensetti findes jo både i Traveler, og det her det er så en presentation, men der findes jo også Masterstik og alt muligt forskelligt i den her serie. Kvaliteten på Rensetti er uhørt god, uhørt høj, og det her... Det er lige meget, hvilken en af dem du vælger et fluestik for de næste 20, 25, 30 år af din fluebinder-tid. Så Rensetti er også altid et populært gaveønske. Derudover, så kunne man fremhæve sådan noget som den her. Det her, det er CF Designs værktøjskarusel, og den har jeg haft nu i mange år, den her. Og den er på alle måder genial. Den har en hel masse forskellige størrelse huller i her, sådan så man kan have alt sit værktøj, man kan have alt sit lim stående nede i bunden. Man kan også se på noget af det her, at den har haft længe noget af, at det er blevet lidt støvet og sådan nogle ting. Den bruger jeg hele tiden, og så igen, og så er der perfekt styr på alt dit værktøj ved fluestikket. Derudover kunne en anden ting, som kunne være interessant, det er jo nogle af de her nye CF Design bokse. I særdeleshed den her store kasse til at have det hele i, hvor man så kan med det nye system her, så kan man klikke dem ud. Og så putte dem over i de fluekasser, som passer til. Og så har man sådan set et god styr på, på sine fluer. Det her det er min kystfluer. Og så kan man lukke den, have den med. Meget, meget kraftig, fantastisk vandtæt kvalitet, som altid fra CF Design. Og så er der bare noget fedt i at have en boks, der er så stor her, hvor man har det hele i. Og det er mega, mega fedt at komme ned i klubben for eksempel, og så lige sige, ja, prøv at se her til fluebindingsaften, hvad jeg har. Og så ligger den der, og så har man bare styr på det. Og samtidig så er den her også med til at hæve ens ambitioner, og sikre en, at man får nu bundet nogle fluer her til vinter. Fordi sådan en her ser jo ikke godt ud, sådan for alvor rigtig godt ud, før den er fyldt. Så jeg er ikke nået helt i mål endnu, men det kommer jeg her i løbet af vinteren. Jeg har nået et stykke, vil jeg sige. Jeg havde nogen af dem i forvejen, men den skal nok blive fyldt nu her i løbet af den næste måneds tid.
Jeg har faktisk købt mig to, så jeg har en, jeg skal have fyldt med nymfer og alt sådan noget til ferskvand også. De er i hvert fald fantastiske. Det som er, det er, at de her de er blevet så populære, at nogle af modellerne her er på vej til at blive udsolgt. Og så kommer de altså først igen til marts. Så hvis du har gået med tanken om, at en af dem her er sådan en, du skal have, så skal du, og du gerne vil have den på den her side af, hvad skal man sige, af nytår, eller på den her side af fluebindingssæsonen næsten, så er det altså nu, du skal slå til. Fordi som sagt, de her er på vej til at blive udsolgt fra CF Design. Godt! En sidste ting her inden jul er, at vi desværre ser det, at en stor del af mange af de produkter, som vi er rigtig, rigtig glade for og sælger rigtig, rigtig meget af, de kommer til at stige. Og de kommer til at stige per 1. januar. Mere specifikt, så er det sådan noget som Scott. Scott-stængerne kommer til at stige omkring 20%, og det gælder altså både Sekton og Centric. Waven, som koster 6.000, den fortsætter med at have den pris, den har nu. Men Scott Sekton og Scott-centricen kommer til at stige. Jeg mener, det er omkring et sted mellem 15-20%, lidt afhængig af, hvordan og hvorledes. Så går du med tankerne om at købe dig en af de her stænger, så er nu altså et rigtig, rigtig godt tidspunkt at handle det. Det samme gør sig gældende for Waterworks-hjulene. De kommer også til at stige, og det samme gør sig gældende for Sims. Så mange af de her ting er noget, som hvis man alligevel ved, at man skal have det, så kan man med fordel handle det nu. Og det bringer mig også over i, nu vi snakken falder på Sims, så har vi jo en masse forskellige mega, mega fede Sims vandtætte tasker. Både i Z-serien, derudover er GTS-serien, altså de her til stænger og hjul og line og alt sådan noget, også fantastisk gode gaveønsker. Men altså en hel masse forskellige Sims, fede Sims-produkter. Tasker og gøjl og gak og alt sådan noget er også altid gode julegaver. Noget af det, vi sådan i for alvor sælger meget af her i december. Det var en kort lille update på et par ting, som jeg i hvert fald synes er nogle af det, som virkelig har skilt sig ud i år, og som vil gøre sig rigtig, rigtig godt under juletræet, som man vil være rigtig, rigtig glad for i mange år fremover. Så en kort lille video herfra. Husk, du kan finde alle de her herligheder inde på Nordic Anglers. Tusind tak, fordi du kiggede med. Og så, hvis du skal afsted her i december, så mange gange knæk og bræk ude ved vandet. Det kan godt lade sig gøre at finde blank eller to derude lige nu. Jeg håber på at komme afsted selv et par gange. Nu må vi se, hvordan og hvorledes det går. Men i hvert fald, tak fordi du kiggede med, og knæk og bræk. Ja, og selvfølgelig, og glædelig jul for pokker. Det er jul lige om lidt, juhu!